det er mig på efterskole i 9. klasse. Og det her, det er mig, da jeg gik på efterskole i 10. klasse. Jeg synes, efterskolelivet var super fedt, men det er ikke alle, der er lige så stor fan af opholdet, som jeg var. Og det kan blandt andet have noget at gøre med den her. Der er gang i den på Ore Efterskole. Ikke det din tur? Faktisk er det Danmarks største efterskole, hvor der lige nu går 550 elever. Men de har været endnu flere elever. Da de startede skoleåret, var de nemlig 640. Vi er fire piger tilbage, og vi startede ud med at være 8. For Vilma og Clara på 16 år har mistet 4 efterskolevenner, siden de startede på skolen. Man kan klart mærke på fællesskabet, at der er en ting, der ændrer sig. For nogle af dem, der startede i sommer, er stoppet igen. Især mange piger er sprunget fra. Det er meget nemmere for drenge ligesom at finde sammen på en eller anden måde, end det er for piger. Men det er ikke kun på Ore Efterskole, at flere og flere elever stopper, før skoleåret er omme. For faktisk viser tal, at der er endnu flere elever, der simpelthen dropper ud nu, end for 4 år siden. For 4 år siden var det cirka 2 ud af en klasse på 20, hvor det sidste skoleår var cirka 3 ud af 20. Og så er vi tilbage ved den her. Den kan nemlig være en af grundene til, at flere stopper. Clara og Vilma siger også, at de bruger telefonen en del. Det kan vel godt blive lidt for meget nogle gange her om vinteren, men det er bare svært at tage sig sammen. Jamen det er det, fordi når det sådan ikke er særlig godt vejr, så ens humør rører ret nemt ned, og så har man ikke rigtig lyst til at lave noget. For sociale medier fylder bare mere og mere, også på efterskolerne. Og det går altså ud over fællesskabet, mener flere efterskoler. Og når man så kommer hen i det fysiske fællesskab på efterskolen, men tager hele det digitale, digitale sociale liv med sig derhen, så tror jeg, vores unge bliver udfordret. Derfor har Ore Efterskole, hvor Clara og Vilma går, indført telefonfrie uger. Og så må de altså heller ikke bruge telefonen i undervisningen, og mens de spiser. Det var lidt nemmere at sådan snakke sammen, når det var, at man ikke havde en telefon til at forstyrre en. Også i forhold til at få kontakt med dem derhjemme og sådan noget. Fordi, ja, så kunne man ligesom ikke skrive til dem derhjemme. Og de har faktisk været ret glade for det. Vi er nok blevet lidt mere presset til at være sammen. Fordi det kan godt være lidt svært for nogen at sådan komme ud af ens comfort zone. Hvis du kigger på din shampoo, din mad i køleskabet eller andre produkter derhjemme, så står der måske på det, at det er grønt, altså klimavenligt eller særligt godt for miljøet. Men det kan du måske ikke altid regne med, for flere firmaer laver nemlig det, der hedder greenwashing. Det betyder, at et firma får det til at se ud som om, at deres produkt er godt for miljøet eller klimaet. Det kan være, at de skriver på produktet, at der ikke er så mange skadelige stoffer i, at det er lavet af genbrugsplastik eller på andre måder er bæredygtigt. Selvom det måske ikke helt passer. I en ny undersøgelse har EU-kommissionen, altså nogen, der laver nye forslag til love for en masse lande i Europa, set på 150 grønne ord på forskellige produkter. Det kunne fx være, at et rengøringsmiddel er økovenligt. Undersøgelsen viser, at lidt over halvdelen af ordene eller sætningerne på produkterne enten er uklare, misvisende, eller også at de slet ikke kan bevises. Og det mener EU-kommissionen og flere andre kan være et problem for os, der køber produkterne. Det kan nemlig gøre os i tvivl, om en vare er grøn eller ej, eller snyde os til at købe noget, fordi vi tror, det er godt for miljøet og klimaet. Derfor har EU-kommissionen foreslået en ny lov. Den skal sørge for, at firmaerne ikke bare kan skrive, hvad de har lyst til. Den betyder, at dem, der producerer en vare, skal have et andet firma til at tjekke, om det er rigtigt, når der står, at et produkt er grønt. Hvis der for eksempel på en sodavandsflaske står, at den er lavet af 30% genbrugsplast, så skal det altså bevises af et andet firma. Men hvorfor er det, at nogle firmaer snyder og siger, at deres produkter er grønne? Det kan Sten svare på. Han ved en masse om greenwashing. Og det handler blandt andet om at tjene penge. De har nogle produkter, de gerne vil sælge, og hvis man kan kommunikere, at man er klimavenlig, så kan man tiltrække kan man sige, kunder og måske da få flere penge for sit produkt. Det her er kun et forslag til en lov. Og nu skal det kigges på og diskuteres af alle lande i EU, inden det måske kan blive til en lov.